det sådan? Er hytte 1 her? Ja! Er hytte 2 her? Ja. Det var dem. Hele hytten? Ja, vi når derhen. Er I kun 4 i jeres hytte? Er hytte 3 her? Er hytte 4 her? Ja! Ej, det var godt. Er hytte 5 her? Er hytte 6 her? Hele hytten. Ja, rigtigt. Er hytte 7 her? Nej. Der er noget af hytte 7 for resten. I aldrig ikke det nytte til mig. Jonas. Vi har jo hele tiden en gang med hinanden.